Sikke et dejligt vejr, hva'? Hvordan går det med børnene? Og hvad arbejder du så med? De fleste af os kender nok det her med, at vi står i en situation, hvor vi skal finde på noget at tale med fremmede om. Men vi er ikke særlig gode til det. Og derfor er kurser i at smalltalke nu blevet populære, især i erhvervslivet. Er der noget, vi danskere nok ikke er særligt gode til? Får man nu sagt noget forkert, eller støder man nu folk? Så er det at smalltalke. Ja, hvis man møder en person, hvor man ligesom ikke har noget til fælles, og så står det i en situation, hvor man ikke ved, hvad man skal snakke om. Det er måske lidt ubehageligt. Du føler dig ikke usikker, når vi står og snakker, gør du det? Jo. Vores kommunikation er... Derfor har Finansforbundet arrangeret et kursus til de bankansatte i at... Det var en god tid, vi havde i skolen. Ja, det må... Ja, småsnakke. Ja, det er. Og Finansforbundet er langt fra de eneste, som booker kurserne, hvor man lærer kunsten at tale med fremmede om vind og vejr. Vi har det som, at vi har ret til at lade hinanden være i fred. Vi behøver ikke at sige noget til folk, der kommer ind ad døren. Jamen, vi har oplevet en utrolig stor interesse for de her kurser de senere år. Og jeg tror, det hænger meget sammen med, at vi handler mere og mere internationalt og har brug for at kunne skabe kontakter. Men vores indelukkethed kan faktisk få konsekvenser, når vi skal samarbejde med andre nationer. Hvis vi ikke er gode til at netværke eller smalltalke, så er vi heller ikke særlig gode til at trække viden ind i vores organisationer. Vi er heller ikke særlig gode til at skabe kontakter ude omkring, og det har vi brug for. Jeg hedder Jan for øvrigt. Jeg hedder Lars. Og derfor har Finansforbundet hyret kommunikationsrådgiveren for 8. gang, så hun kan lære de aalborgensiske bankansatte kunsten at smalltalke. Smalltalk er også set i vores og deres optik vejen til gode relationer. Og gode relationer, det giver god viden hos den enkelte i organisationen. Om danskerne så i fremtiden bliver eksperter i at tale om løst og fast, det kan kun tiden vise. Og indtil da... Ja, der kan vi jo altid tale om vejret. Ja. Og se solen, den skinner jo, eller ja, det bliver godt vejr igen. Ja, og hvis du skal ud og småsnakke eller smalltalk her i weekenden, så kan du lige nu på DR.dk få 10 gode råd til, hvordan du bliver bedre til det.